Jeg har virkelig været igennem mange forskellige styler, så det er virkelig fedt, endelig jeg har fundet den her. Det har været det mest geniale køb, fordi den har så mange funktioner. Hårstylen har 8 forskellige hoveder, som alle tørre styler håret samtidig med varmt luft. Der er så utrolig mange forskellige måder, jeg kan style mit hår, få krøller, glat hår, bølget hår og meget mere. Og min absolut favorit er at bruge den her. Jeg synes bare, at den laver nogle utrolig smukke sommerbølger, og så er det så utrolig nemt at lave, fordi man blot skal dreje børsten rundt i håret, og så får man altså mega fin blowout look. Typisk kan de holde et par dage, hvilket er noget, jeg virkelig har let efter, fordi mit hår virkelig været igennem mange forskellige styler, så det er virkelig fedt, endelig jeg har fundet den her. Det har været det mest geniale køb, fordi den har så mange funktioner. Hårstylen har 8 forskellige hoveder, som alle tørre styler håret samtidig med varmt luft. Der er så utrolig mange forskellige måder, jeg kan style mit hår, få krøller, glat hår, bølget hår og meget mere. Og min absolut favorit er at bruge den her. Jeg synes bare, at den laver nogle utrolig smukke sommerbølger, og så er det så utrolig nemt at lave, fordi man blot skal dreje børsten rundt i håret, og så får man altså mega fin blowout look. Typisk kan de holde et par dage, hvilket er noget, jeg virkelig har let efter, fordi mit hår